Det er godt. Er du ikke ude i naturen? Nej. Det er sådan, det er færdigt. Det er det, ja, jeg kan sige, hvor fint er det. Det er 9. klasse, altså. Er du blevet 22? Ja. Ja. Tiden går jo. Ja. Har du undskyld lov for Andreas? Ja, du skylder ham en EM. Den har jeg godt nok kørt også i studiet. Nej, det har jeg ikke. Desværre. Det er det, jeg er ligeglad. Han tabte også det fra sidste år, så han var det er ikke nogen garanti, at jeg havde... Jeg ved det godt, det havde jeg da været fedt. Ja, det var sådan meget. Nej, det skal du ikke have noget at vise. Men vi skulle ud, men vi sad derinde. Mathias tog den for mig. Jamen det var det, fordi du stod her. Han kom jo over, fordi han ikke var der. Han gik ikke på retten. Yes, vi ser,
Kamp i Yngre Ring Elite på bord 2. Mikkel Emborg, Greve BTK mod Oscar Homme og Sisu MBK. Bord nummer 2. Nicoline Kofod og dommer. Bord nummer 2. Gunnar på bord 1 som dommer, og Sofie Egeholm, du skal aflyse Mathias Trøster som dommer på bord 3. Camilla S. Petersen, du er dommer på bord 12 i den næste kamp mellem Ebbe Andersen og Tobias Winterlund. Bord 12. Oscar Holman mangler sit Peter Korpelbad med Tenergy 05 FX-belægninger på begge sider. Hvis der er nogen, der har set det, så må I virkelig gerne komme her og vælge. Look!
nu har jeg kæmpet. Thank you.
Ja, okay.